Rasmus. Ja, jeg kører lige. Jeg hopper lige over derhen. Ja! Er du klar, Rasmus? 36. Hop lige ud over. Goddammit, han har power, mand! Så vil jeg bare i turen. Altså... Hold nu kæft, Rasmus, vi er live, mand. Helvede af. Ja, vi skal lave et nyt stunt. Ja, jeg får sat med brug for lykke. Nu! Ja, det er godt. Det er godt. Gå nu væk. Gå nu væk. Vi er live, man. Hold nu kæft. Sorry. Ja. Det var nu. Nå ja, vi skulle lave det der stunt der. Med... Ja. Jeg får brug for løbet, kom nu. Kom nu. Du er på, jo. Ja, gå. Ja, du kører! Godt. Nå, der er I. Ja. Men det var et eller andet med noget stunt, det var her. Nå ja, det der noget. Film. Film! For helvede. Kom nu her! Ja, vi får sat med brug for løbet. Ja. Nå, fik vi et løbehjul. Der kører. Jack. Nå, ja. Ja. Fanden. Det var stundet. Der. Hallo. Nej, Jack. Ja, vi får sgu da brug for et løbet. Der. Ikke sandt, det med løbehjul, Hey du! Hey! Hey du der! Hey! Nej, du holder du ikke. Væk med det. Sandford, show. Jeg vil lave et stunt for you. Nej, det var ikke sådan. Vi kører, mand. Kom. Jamen, det skulle jeg have forudset, det der. Jeg kan ikke se en skid. Har du smuttet? Hello and welcome to the Stanford Show with Thijs Bo Nielsen. Hello everyone and welcome. Jo, mand. Jeg kom fra København, og det her det er sygt stunt, mand. Det er fint dernede. Ja, okay. Don't do det her derhjemme, ikke? Kommer der bil eller hvad? Nej. Gør da kraft, det, mand.